Hej, jeg hedder Josefine, det er mig, der er træneren på håndstandsholdene. Og når jeg siger håndstand, så kan du være, du tænker, hvad er det? Håndstand, det er at lære at stå på sine hænder i stedet for sine fødder. Så i første omgang, så er det at lære at kunne balancere og stå stille på sine hænder i den rette form. Og på sigt, så kan det være, at man er derude, hvor man gerne vil lære at kunne lave shapes, altså ændre på benene, når man står på hænder. Eller måske man vil lære at kunne lave en handstand press, altså hvor man står stille og stemmer sig selv op på hænder. Eller på sigt, når den tid kommer, måske at kunne lære at stå på en arm. Det der er med håndstandsholdene, det er, at du kommer med dit niveau, og ud fra det så får du tildelt øvelser. Du får simpelthen skræddersyet et program til det niveau, du har, og de mål, du så også har. Så det er ikke et helt almindeligt fitnesshold-agtigt, hvor du kommer på en træning, og alle laver de samme øvelser. For det giver simpelthen ikke mening, fordi at folk kommer med så spredte niveauer. Så på en af de første træninger, der går vi ind og kigger på, hvad du kan lige nu i håndstand, om du kan falde, om du kan spænde rigtigt op, og hvad du nu ellers kan. Og ud fra det, så peger jeg mig ind på, hvilke øvelser, der giver mening for mig at proppe ind i dit program, og så får du udarbejdet et program, som bliver tildelt i en app. Så til hver holdtræning, der går du ind i din app, og så kan du se hele dit program der. Og så har du også altid dit program, hvis nu du har lyst til nogle ekstra træninger i løbet af ugen ved siden af holdtræningerne. Det betyder altså også, at alle laver lidt deres eget på håndstandsholdene, men man har alligevel en sjov pingpong, fordi at man joker lidt med hinanden. Så opvarmningen er altid fælles, og ellers så derfra, så er du faktisk on your own. Og så går jeg rundt og retter og kigger på jeres teknik, og giver jer nogle key points, eller måske jeg går ind og spotter, hvis jeg kan se, at der er behov for det. Så det er en form for personlig træning, bare på et hold med andre håndstandstosser. Det der så også er, det er, at du går på det samme faste hold. Så det vil sige, hvis du for eksempel har tilmeldt dig fast onsdagsholdet, så er det der, du går til håndstand. Det vil sige, at det allerede er skemalagt i din kalender, sådan så du ikke hele tiden skal overveje, om det er i dag, jeg skal til håndstand. Ligesom ved almindelige fitnesscentre. Hvis der ligger et håndstandshold hver dag i løbet af ugen, så kan det være nemt at få overbevist sig selv om, at så kan jeg vente til i morgen, eller i dag kan jeg ikke helt nå det, jeg venter til i morgen. Og før man ved af det, så er der gået 3 uger, man har ikke været til håndstandshold. Så det er lidt sådan ligesom den der foreningstilgang fra dengang man var ung, hvor man gik på et fast svømmehold hver torsdag, eller hvad det nu måtte være. Det giver også en ret fed pingpong på holdene, fordi man lærer hinanden så godt at kende, for det altid er de samme medlemmer, der kommer på de her hold. Så der bliver joket en masse. Det er rigtig, rigtig sjovt, både som deltager, men også som underviser og overværer. Hvis nu du er forhindret i at komme på et tidspunkt, du skal på ferie, eller du er syg, så kan du altid skrive og spørge, hey, må jeg komme på fredagsholdet den her uge i stedet for? Jeg ligger syg, og jeg regner med at blive rask. Det må man selvfølgelig gerne. Eller hvis man er på ferie den ene uge og siger, hey, jeg er på ferie den uge, må jeg komme 2 gange næste uge? Det må man selvfølgelig også gerne. Så der er masser af fleksibilitet, selvom at du går på et fast hold, så du ikke altid får misset dine træninger, hvis livet nu kommer i vejen. Du kan booke en prøvetime, så kan du mærke stemningen og se, om det er noget for dig. Og hvis du allerede er solgt og tænker, altså det skal jeg da bare, så kan du gå ind og tilmelde dig holdet allerede med det samme. Og så på den første træning, du dukker op til, der kan vi gå ind og pege os ind på, hvilket niveau du er på, og så kan jeg få udarbejdet et program. Programmet bliver opdateret løbende, også i takt med, at dit niveau selvfølgelig ændrer sig. Og man må altid gerne stille spørgsmål undervejs, også ved siden af. Altså man kan skrive inde i selve appen, hvis man har lidt teknikproblemer med sin håndstand, som jeg lige skal kigge på. Og der kan man også sende en video og sige, hey, er det rigtigt, det jeg laver her? Så man også kan få lidt støtte uden for holdtræningerne. Jeg håber, vi ses.